i en freestyle par nummer 4 i Danmark Danser fra Svendborg, Randi Hansen og Jakob Rasmussen. By yourself, be a man or a mouse by yourself. You can act like a king on a throne when there are lots of things that you should do alone. But it takes two to tango, two to tango, two to really get the feeling of romance. Two to tango, two to tango, do the dance alone. Sail on a ship by yourself, take a nap or a nap by yourself. You can get into debt on your own. There are lots of things that you can do alone, but it takes two to tango, two to tango, two to really get the feeling of romance. Two to tango, two to tango, do the dance alone. You can fight like a champ by yourself. You can lick and stand by yourself. You can be very brave on the phone. There are lots of things that you can do alone. I said it takes two to tango, two to tango, two to really get the feeling of romance. Two to tango, two to tango, do the dance alone. Par nummer 4 i Danmark Danser, Randi og Jakob fra Svendborg. Jens Werner, hvad synes du om den her freestyle? Jamen det var jo simpelthen en meget speciel måde at levere en dans på, og det jeg rigtig godt kunne lide ved det må jeg sige, det giver jeg et meget stort cadeau for. Det var den indstilling, I havde i de forskellige danse, passede præcis. Det vil sige, når det var cha-cha-cha, var I levende, I var glade. Når det var tango, så var det en helt anden indstilling. Det her, det var det bedste, vi har set inden for Danmark Danser indtil nu. Allan Torensberg, hvad er din vurdering? Jamen, jeg synes også, det var et dejligt show at se. Jeg kunne godt lide, at I var så tilstedeværende begge to. Jeg ved, hvor nervøse at I sikkert har været, inden I gik på, men I gik ud og leverede varen. Hvis jeg skulle være kritisk, så kunne jeg godt tænke mig, at I får arbejdet lidt mere på jeres lockstep i cha-cha. Det er sådan, at man skal ikke bare lokke anklerne, men man skal faktisk sætte det ene knæ ind i knæhasen på det andet. Så det vil sige, krydsbenene lidt højere oppe, så får man en flottere legline. Men jeg synes, I gjorde det rigtig flot. Og jeg løber også mærke til, hvor god du er til at føre. Rigtig godt. Tak. Anne Laksholm, laserblikket. Laserblikket kommer. Jeg synes igen også, det var rigtig flot. Jeg giver helt Jens og Allan ret. Jeg nød virkelig at se det her show. Jeg synes også, det var det bedste indtil dato. Og det, jeg synes, det var rigtig godt klaret, når man tænker på, hvor kort I har danset, det var, at selv når I skiftede fra tangoen til cha-cha, så holdt I hele takten. I var takten hele tiden. Rigtig flot. Og Britt Bendiksen, du får lov at slutte af. Nå, så vil jeg bare sige, at man kan jo også godt sige takes two to tango i overført betydning. Og det virker virkelig som om, at I to har det rigtig sjovt sammen. Man kan mærke danseglæden komme ud af jer, når I danser. Virkelig en fornøjelse. Mange tak. Jakob, hvem var det, der ringede? Hvem det var, der ringede? Det var konen. Det var konen? Ej, I er jo ikke et par til hverdag. I er kun dansepar. Ja. Hvor lang tid har I danset sammen? 3 sæsoner. 3 sæsoner? Ja. Du står lidt med en klump i halsen. Nej, jeg var bare ved at tage kjolen før. Jamen, det gør ikke noget. Det er godt. Karaktererne er klar på en skala fra 1 til 5. Allan Torensberg. 3. Anne Laksholm. 4. Jens Werner. 4. Britt Bendiksen. 4. 15 point, det er det højeste indtil videre. Jakob og Randi fra Svendborg.